Jeg skal besvare min bachelor nu, så lidt nervøs. Det er nok en af de sværeste eksamener, jeg kommer til på min studie. Hvis bare holder forventningerne lave, kan man sjældent blive skuffet. Skal øl? I'm shaking. Du har fået lidt mere plads siden sidst. Ja. Har du ikke det? Jo, vi er flyttet. Herskabslejligheden. Ja, ja. Fuldstændig. Som altid, så er det blevet eksamensperiode igen. Det er 6. semester, så jeg har 5 eksamener. 2 af dem skriftlige og 3 af dem mundtlige. Jeg har den første her den anden, så det er der lige en god uge til. Den trækker lidt til noget. Det er nok en af de sværeste eksamener, jeg kommer til på min studie. Man bliver nervøs, og man bliver tidlig nervøs, når det er noget, man ikke føler, man har styr på. Ondt i maven, og altså sådan lidt sved over det hele. Og, altså, det er bare generelt ubehag. Altså, det er aldrig fedt at gå til eksamen. Jeg har jo valgt at kaste terning, og så melde mig som frivillig til Northside. Og det ligger så 3 dage inden eksamen. Jeg har også nogle koncerter, jeg rigtig gerne gad til om torsdagen, men eksamen ligger fredag morgen, så der er man nok nødt til at vælge ikke at tage til Muse-koncert kl. 23 til kl. 2 om natten. Der er alligevel lidt prioriteringer. Ja, ja. Hej. Altså, hvad sker der her? Vi er i gang med eksamensperioden, så der er lidt travlt, men bacheloren skal afleveres på fredag. Jeg synes, det har været ret presset. Men nu har vi aftalt, at vi skal ud og lave det her. Og hygge os og lave noget andet. Vi skal lave yoga på sådan en paddleboard. Også vi var på uni i går og læste op hele dagen. Så det er virkelig dejligt lige at have fri til det. Det var jo også meningen, da vi tilmeldte os det her. Det var, at der var en planlagt fridag fra det her. Det er dejligt, det er tiltrængt. Det er også en modig dag, vi har valgt at gøre. Jamen, vi vidste ikke, at det var Ocean Race den dag, vi meldte os til det her. Så der er mange mennesker, der lige skal se på os. Det er sgu da skønt at bo i Aarhus, når det er sådan at være her. Jeg føler, jeg har sådan en fiskeblok. Og jeg fanger så mange fisk, at jeg har en kameramand på mig. Men det er nok ikke helt realiteten her. Jeg har været til en rigtig lorteksamen, som gik forfærdeligt dårligt. Men den gik forfærdeligt dårligt for de fleste derinde. Så det kan man altid støtte sig på. Jeg håber bare på at bestå. Det bliver ikke nogen bravende karakter. Der er ikke en god mavefornemmelse i forhold til den lige nu. Altså, hvis det går rigtig dårligt, så kan man jo prøve igen. I kommer ikke til at fange skid her. Der er alt for lavvandet. Og jeg kan ikke have slag nok med det her. Men altså, fiskeri handler jo aldrig om at fange fisk. Det handler bare om at komme ud. Det er kun den dårlige fisker, der siger det. Så. Jeg valgte jo lige, inden jeg skulle til den der eksamen, hvor det var død og ødelæggelse, at tage på Northside i 3 dage. Og 2 dage inden festivalen lige arbejde frivilligt. Så det var 5 dage, der gik på Northside Festivalen. Jeg fortryder ikke rigtig, at jeg har taget til det. Altså, jeg tror ikke på, at det ville have ændret noget i forhold til min eksamen. Jeg følte ikke rigtigt, at der var mere, jeg kunne læse op på, som ville altså, give mig en større forståelse for, hvad fanden var det, der skete derinde. Jeg er god til at give mig selv lov til at holde fri, og så faktisk have det okay med det. Man skal heller ikke tage fri og så gå rundt med en skyldfølelse i maven, fordi man holder fri. Det har da også taget mig lidt tid at finde en balance af, hvornår skal man holde fri, og hvornår skal man ikke. Jeg synes, det går. Det går rigtig godt. Jeg har ikke mistet et blink endnu. Jeg har heller ikke blevet fanget noget, men hvis man bare holder forventningerne lave, så kan man sjældent blive skuffet. Det gælder også i skole. Dagens fangst. 0. 0 er også et pænt tal. Det er dejligt rundt. Jeg er nødt til at have noget vand med. Jeg er ret sikker på, at min stemme bliver sådan helt kød. Nå, vi ses. Ja. Ej, nu kan man altså godt lige mærke hjertet, der lige banker lidt ekstra. Den kører op nu. Ej, det er godt, vi kom i god tid. Det er en god start, ikke? Ah, godt, Kasper. Jeg skal ikke gå herved. Nej. Så. Det virker. Okay, nu skal jeg ikke pille med mere. Jeg skal besvare min bachelor nu,
Så lidt nervøs. Nu går vi i gang. Skal vi lige der? Der er jeg lige kommet svar for den eksamen, jeg har frygtet mest. Så det er lidt spændende at skulle åbne det. Det har virkelig været sådan altså en sten i min mave fra altså både før og under og efter eksamen. Så det har fyldt meget, om det nok skulle gå. Og det kan vi jo kigge om. Og det... det gik. Det... det er fandme dejligt. Jeg kan mærke lige her noget ro, at man ikke skal gå og tænke på den hele tiden. Nej, det er fucking nice. Shit. Men nu har jeg også bare været til 5 eksamener. Nu gider jeg faktisk. Eller 4 eksamener, og det er det som mit 5. Nu gider jeg ikke mere. Jeg har sommerferie om under 3 timer. Jeg valgte den her eksamen, det er en bestå ikke bestå. Det er bare et mindset, man skal tage på sig. Så får man også et tal, der betyder et eller andet. Altså, er vi slemt tilfredse? Det gik meget godt. Hun fornikkede meget, når jeg snakkede. Det er godt, det er godt. Så er det ikke klart, fordi jeg ikke kunne færdes. Ja, nu er jeg fuck. Nu synes jeg bare... Transformeren over den magnetiske ændring. Det er bare primære viklinger. Babadibu. Der er ingen digitale ud af det. Vi venter på at få karakteren. Altså, jeg tror stadig, det er gået godt. Det er bare et spørgsmål om, hvor godt det er gået. Hold op, det må du ikke sige. Jeg synes, vores fremlæggelse gik godt. Spørgsmålsektionen var en time og et kvarter bagefter, gik lidt mere... Jeg kunne høre på min stemme, den sådan rystede. Vi skal bare have den karakter, og så skal vi bare ud herfra. Det var også da vi sådan fremlagde. Jeg ved ikke, lod du mærke til, at jeg sådan tog hænderne bag på ryggen, fordi jeg var sådan, I'm shaking. Man kan bare høre sin familie og venner og vente dernede. Kom i vejen. Tak. Hvad så? Kom nu. Hold nu. 10. Vi skal øl. Hej hej. Tak fordi I har fulgt med her i min hverdag på universitetet. Her, når jeg kommer hjem fra Italien og på sommerferie, så starter jeg på kandidaten. Og derfor vil jeg bare runde af og sige tak den her gang, og vi ses nok bare på universitetet. Hej hej!